Velkommen til en andagt med titlen Skønhedens og skrøbelighedens samtidighed. Jeg hedder Morten Munk, og jeg er sognepræst i Værløse og Harskov. Mange mennesker sætter i denne coronatid ord på deres forandrede liv. Det sker på nettet, i avisklummer, og hvor man nu sætter sit holdningsmæssige fingeraftryk. Det gælder alt fra skoleelever og hjemmearbejdende forældre til psykologer og filosofer. Det vidner om et stort behov for at reflektere over det liv, der med coronaens uanmeldte og alt om sig gribende indtrængen har forandret alt det vante og kendte til ukendelighed. Vi har behov for at beskrive det nuværende indre sindstilstand af utryghed, bekymring og frygt, sammen med tankemæssige fremskrivninger og udkast til, hvordan fremtiden mon bliver på den anden side. Der er grænser for, hvor længe man kan leve i et svævende opbrud, uden fast grund under fødderne, i sådan et overgangsstadie mellem verden af i går og verden af i morgen. Derfor gør vi os forestillinger ikke kun om det forandrede liv her og nu, men om en i fremtiden og måske for altid forandret verden. Og jo, der er næppe grund til at betvivle, at meget vil være anderledes. Efter corona også af mere grundlæggende karakter, ikke kun af kosmetisk form. Det vil gælde ydre konkrete forhold, der er forandret, såvel som vores indre styrede forholden sig til og anskuelse af verden. På trods af alle forandringer er der også en sandhed i, at der intet nyt er under solen. Globale kriser har altid sat kædereaktioner i gang af besindelse på livet. De fleste af de vigtige indsigter, der dukker frem i tidens klummer, er gamle af dage. Taknemmelighed for det enkle og nære, for medmennesket, for fællesskabet, for naturen, for stilheden. Når livet sådan sættes på spidsen, spørger vi os selv og hinanden, hvad der er vigtigt i livet, hvad der har betydning for os, hvad der har blivende værdi, hvad der har bærekraft, når det virkelig gælder. Jesus afslutter bjergprædikenen med en billedtale om to huse, hvor det ene er bygget på sand, og det andet på klippegrund. Når stormen kommer, det kan være små og store livskriser, afsløres holdbarheden af husets fundament. Ingen af os undgår storme, så vi kan ikke lægge vores tryghed i den forestilling, at vi vil gå fri af alle storme. Jesu billedtale opfordrer os til at placere vores tryghed i troen på hans ords bærekraft, så vi handler efter det og finder ind til livets kerne ved hjælp af det. Det er troen på, at Gud er livets grund og kilde. At Gud er stærkere end alle storme, den der tilgiver os, når vi fejler, og lærer os at leve i kærligheden som det største og vigtigste. I stormfulde forandrings- og overgangstider kan meget af det, vi forestiller os som uundværligt i livet, ting, der har været vanedannende og fyldt forholdsmæssigt meget, vise sig ganske enkelt at være irrelevant, måske endda ligegyldigt, at bruge tid på, når det kommer til stykket. Jeg mener ikke, at vi skal prøve at finde en mening i coronapandemien ved at veksle den om til læring. Sygdommen i sig selv er der ikke noget godt at sige om. Men det er altid fornuftigt at se, om noget af livets modvind kan transformeres til fremdrift og til modning og skærpelse. Opbrud i livets rutine rummer en mulighed for at tænke nyt. At tænke nyt betyder her ikke, at tankerne ikke har været tænkt før af andre, eller af os selv i lyse øjeblikke, men de tænkes forfra og dybere, og forhåbentlig med mere afsmitning på livet. Det kan for eksempel gælde taknemmelighed for fællesskabet imellem os, som vi må undvære på så mange måder i den her tid. Det er et velkendt frugt af faste og afholdenhed, uanset om den er selvvalgt eller som nu påtvunget, at afsavn fører til ny taknemmelighed. Derfor kan vi omskrive talemåden om, at intet er nyt under solen til, at alt er nyt under solen, når vi ser på tingene med et nyt ovenlys. Når vi lytter til de mange rystelser gennem verdenshistorien, som menneskeheden har været udsat for, og rystelsernes efterskælv i form af en ny refleksion, er der en meget enkel læring, der står tilbage.
livet er og bliver til alle tider både uendeligt værdifuldt og skrøbeligt på én gang. At kunne rumme de to ting samtidig, skønheden og skrøbeligheden, tror jeg er en meget vigtig brik i det at være lykkelig. At forsøge at glemme skrøbeligheden, eller tro at den forsvinder på et tidspunkt, er dømt til at mislykkes. Det er en drøm, der med garanti vil punkteres. For der kommer altid nye kriser. Jo før vi favner skrøbeligheden som et livsvilkår, des bedre. Men vi skal også vedblivende favne livets skønhed, og ikke lade glæden og håbet fortrænge af opdagelsen af det svære og urovækkende i livet. Det kristne syn på verden rummer begge dele. Sagt med påskens sprog, der også er naturens sprog, er der både død og opstandelse i livet, og det kan der sagtens være på en og samme tid. Det kristne syn på livet i dets dobbelthed af skønhed og skrøbelighed har den pointe fyldt med håb, at skønheden sejrer til sidst, når Guds herlighed sænker sig over det skabte. Livet og kærligheden vil vinde, fordi det vandt, da Jesus stod op af graven med et forsonet Guds forhold for dig og mig, med tilgivelse og genoprejsning og med nyt håb. Når man efter lang tids bekymringer og isolation går en tur ud i haven og ser blomsternes skønhed med nye øjne, kan man måske gribes af dårlig samvittighed og tænke, kan jeg tillade mig at lade glæden strømme gennem krop og sjæl? Når jeg godt ved, at mange i dette øjeblik måske kæmper for livet i en respirator, eller mister deres job og indtjeningsgrundlag. Måske kan man her drage en parallel til at være i sorg efter at have mistet. Her taler man om, at livet ofte bevæger sig af to spor på samme tid. Det kaldes tosporsmodellen. Det er et forsøg på at sætte ord på en erfaring, mange efterladte gør sig, når man på nogle tidspunkter af dagen er i sorg, fordi man ser noget i stuen, der vækker minder, mens man senere samme dag griner højlydt af en vittighed eller en sjov tildragelse. Det er ikke et mål at tabe et spor med tiden skal fjernes. Det er en del af livet, og man det ikke skal dominere. Modsat er det heller ikke sådan, at det livsbekræftende spor skal undertrykkes i den tanke, at jeg bør være ked af det nu, eller jeg bør lægge ansigtet i de og de forventede, sorgfulde folder. Ligesom sorg og livsbekræftelse er to spor, der begge hører til livet. Sådan gælder det også midt i en coronakrise, at vi trods alvoren i den nyopdagede skrøbelighed har brug for at glæde os over alt det skønne og livsbekræftende. Livet er for kort til, at vi fylder det med bekymringer. Opdagelsen af livets skrøbelighed skal vi på den anden side ikke ønske at ryste af os fremadrettet, for det har altid og vil altid være en del af livet. Vi har brug for en vis grad af normalisering, af forudsigelig hverdag. Vi kan ikke leve i chok hele tiden, men vi kan heller ikke leve i det lyse og lette hele tiden. Jeg tror, vi bedst kan være til stede i vores liv, når vi står ved både vores bekymringer og vores glæder. Og så skal vi ikke vente med at slippe glæden løs, til bekymringerne går væk. Skønhed og skrøbelighed er integreret i den samme livsvirkelighed. De er normale, side om side eksisterende bestanddele af vores tilværelse som mennesker. Og kristen set er der den vigtige tilføjelse, at der altid er håb, både undervejs og forinden af sporet, fordi håbet kommer til os fra Jesus Kristus. Han er den klippegrund, vi kan hvile på. Lad os bære af og få styrke gennem til at leve i kærlighed og håb midt i forandringer. Her slutter andagten om skønhedens og skrøbelighedens samtidighed. Jeg vil ønske Guds fred til jer, der lyttede med.